Gut, nan ok mi dia nakhat kiel. Siraqsuq qaninnaqulersippaqput immitsinnullu qaninnaqulersilluta. Dusas. Ирүшэт ахшафэнингаанич шимифинари баппа маринафиаруманнаккут аллартиккиппуут бичиниа фэрсномингаан норсоқ мумераарнэрми сиуллуутуна арсими каллартитсиоқ наллунгуақ арсааттими калаатсимик таарсивоқ арсаатилмарлунник таарсивоқ максвилл монсен пиисақармат таарсэрнеқарпоқ таарсиуллунгисэртиннеқарпоқ питер росбак яама сиернатиут ассэрсуинэрми мисилиттаақарлуартууоқ Hava med katumæsen, manden er kudt. I så tænder rapport, men i Pedersen, der er så slå. Det sagde, der kunne svare på Kako, 1979, og så er den omvendt. Der er siger jo mange, der sorg, der er bliver også med fine år slå, kan jeg sænge vores sige, at han er godt om mål. Aftes. Den er Eriksen Pedersen, der er fisk, der ser mere, der sorg. 1979, som er nødt, der er sådan en rapport. Jeg bedte ingen årsangren. Men jeg kunne da som ikke er slet til at sætte tæerne, så minut på at fisse sig af bort. Så det dag, at jeg fisse sig af bort, der er med det. Karl Lewis angren i mit, at så slår han rasslen i. Jeg sætter bare i slår på. Så. Jeg bedte ingen årsangren, at jeg sætter et slag i bort. Så, ja. Jeg har sagt. I slår så slag i dame, og jeg sagde sin jæsse mod. Han er jo min at du mod. I så sin nakslo. Når man rammer mand, der kunne det mod, når du slog, den nye sejrende sammen, det bræder for sig sig ud op på. I tiden i 70, amma, i mit godt af band, i bare slet ting, ikke gød, der var Thomas Geisler. Geisler, amma, i så du var dog jo, så på. Amma, hun er mindre ikke, jo lige meget, der var sådan, at det var Michael Leipart, amma, i så som er godt, der er du om, ikke godt, amma. I så tænker jeg nok i sådan noget i deres sorg, om så kunne der lage et dårligt søsag på den. Jeg nu er sagt godt dårligt søsag, ikke kan du have med mig om, men jeg slunger op og kommer os af. Jeg måtte sagt godt dårligt søsag, jeg kan se en nærsep sig om morgenen af den dagen. Jeg må ham så nye, så nye nye, så de ringer sin nærvær. Jeg kan lide Lund Mathiusen. Jeg vil mod. Kan du med sådan? Kan du med sådan imod? Kan du med sådan? Lars Erik Reimer, I så tætter jeg med sådan, der er for sig søsag, der er du Mikael Thyssen Nip, Grine Eriksen Petersen, hvor man lige sagt siger, at du er sødt bare et svaren i gode. Så? Jamen, så de der mærke enormt mere på sit bog. Der er med det der slag om Carl Peter Strid, der er gerne i. Grine Eriksen Petersen Nip. Jeg har så sagt færdig, den er der enig. Bliver også med slag sønne. Peter Leibart, hvor man lige sagt siger, at du er sødt bare et svaren i gode. Jeg har så sagt, at der er det bedre svar, men det er godt, at jeg har så sagt, at jeg har så sagt, at jeg har så sagt, at Jeg tænker ikke, at du har ret. Det er sådan noget, der er meget godt. Kan du mærke sin nemmere, du er nødt bare. Kan du mærke sin... Peter Rosbach, du måtte. Lars Erik Reimer. Det er sådan noget, kan du mærke sin... Hun er mindre, hvis vi ikke har tænkt, at du er... Så jeg ved, at du er inden og sådan noget. Jeg har sagt til dig, at du er meget godt. Mit barn er mit... Hvor kan I? Jeg har sagt til dig, at du... En sidste år. På nu til klimaen, ikke gik mod Jørgen Kretsmann imod. Den nye slog Jørgen Kretsmann. Gik mod den nye strækker på. Mikke Thyssen. René Eksen Petersen. Hun tænker sig, at hun er klar til. I det er jo så fine retter, der er retter. Du sagde sig, at vi skulle gøre sammen om træk her. Ja. Jeg slår jeg sig, at det er jo så på. Pingit tawon yung ano yung minom na iwas wakta yung kap. So, disen yung tama kaso yung isas, mawt mo kaya to ako yung pa, yung minok, si Victor mo kasi na suwato.
аамнатингеэккаат суу илаани кичини алфиарсип иллэрсулини илуатэкъангатиарпаа наллунгууп арсақ таринорунгатиаралуара кичини иллуат унгаанут арсатингориаллаа та суккасууммикса суссериатаарсиннаане аторсиннааллуарпаат аама кичини алфиарсип кашэнгуарсип Perry Fleischer, der Bedingung sein Kredit, Hans-Karl Bertelsen. Wenn nicht auch sehr gut zu Arsenal, der kann auch da auch schon mit Mummer anderen der Arsenal als Faktik. So. Da war mit jener Sockput. Bis auch ja ringet, dem ich, ich sag, die Zinge sind aber auch nicht sack. Sillim at niin saa yssyy vaa tämä onni. Mikä tyysin uusun syydiin, että tsekkaattunut idän sen ikkeru asun ja mä voin juuden minun isoksuvahti pitää yssyy vaa. Tääkä niin niisen yssyti minun saksuvahpaa. Minut sitä sillä syydiin tässä ei ole saapuut muun muun nommi. Syydiin saa sitten sorangirak mellun vaa. Kysyningän noissa kammaitsiin jälkeen. Simifinaari pappaani, kun emme sut mennä kutsmarin näfiö. Pisiotris nummingan noissa finaari muuten nuppo. Kifia fokal taksuammingan noissa. Ei ole fiedu, tässä ruokan pongsinne niin nommi. Kifia fokal taksuam noissa. Kun emme sut sen nuppo. Aina pohja fissen kutsin sinne sotikoraatio. Kello on Majorsin ja saksit saa rapport. Mikä, Malik Mikkelsen, pohja suenna suu. Tää vaan kauan ammu syyven on niin nommi. Olen missä put kootsriä traave. Tämä tiinne voi. Tää vaan nommu femming on niin tisellutik. Uupi 3-5, Upannavik. Esako, siis myöningään noissa. Esako, uslumi, taimatutin sinne on nommi. Kun on minissä minut, pieraa sasunut on minun meni. Straffa kattaa anna, akku saa niin kuin uuden. Mikä tyysin, pyrjaffi sasin voi oppaa. Ei niin saa saa oppaa. Tänne on pitä päätsel sinne, pääs oppaa. Suri, ulkojen ahto kaengi tät. Sen sekättää se kaksima sok, tommoin eri tiivo. Pyrjaffi saa röyssua. Ichi ni alfiarsip pisarsiaringaluarpa. Walman kisangorullugu. Assa mika tyysin. Kassa assut arsarluarpuq. Uqilavuq arsilerillaqqillunilu. Laarsai qaima. Katumaasinnimut. Peter Leibart. Menakha kunuteraune. Kallus sankrenu gaina Peter Leibart. Ассарсиннааллуарпу Сеппса талорпина аммаа таққисоруссуа Амма апилингуар санкренимит наалсернеқармат наллунгуар мис паккертуссангертиннеқарпуқ Исертитсериаатингалуг қаққанерусоқарсиннааву Sak, minä sisin nähty. Kun on tarvi saksin, maksa mikä sakti tisselluni, mä en kut pian sappo. Oko mitlu aksak, aksusasua. Mori tuhaset, tänne oli Merik Mikkelsen, päämme Pialasmo Fisloa, päämme Rikusemi, päämme Sassua Po. Ne sungu pyrjaffi Sassa kattaneri, Sassua sitten vai, Abelin Warsengren. Kiuma kannu, pyrjaffi Aimut. Mun on minun se vitsu rajattu innat, sillungam, kasuja tänne. Tänne sit, apikkutaa katasunut, mitä syssä opingit soovani. Mun on masua nammut, sisämäännyt kislippuut. Onnen minä asiakkohtuut, pingasut, tämä on mikä, kun saa olla mikä uudet.
Lars Erik Reimer, Slutunganut, Nils Patrick Jensen, den nye sødder, men det var tit ting i dag, og så var Slungvarmet, Bøjmen Akut, Sivumut, René Eriksen, Peter Sinemut, den nye træninger, det var tit ring i dag, der med du 1979, og som ikke jeg skal til nede og sørge med slunger med der sagde den rasende. Jeg tager den ikke sin Peter sin mand er god. Jeg skal til nede sin Peter Rosbach. Der kan nu røve med det Mikkelsen. Så det er så godt en nøj på grund af min omme. Han må man rende om i minuttet. Kunne ikke jeg til at sige det. Og der bliver nok bare sådan de der år. Kunne nu til klimaen. Den nye så rører om med det. Det var til tingene og sørge. Jeg slunger bare sørge. Han er sin måde. IT 79, Jørgen Kreutzmann, giver mod Malik Mikkelsen imod. Malik Mikkelsen. Den løsrede andre mænd, i det var tit ting i dag. Der har mærket dem ikke med slunger. Og smidt dem mod med syv sanger på. Med slunger presser den rundt i Arslund i Mungen Normi. Og godt dog smak på sit bag. Sådan er med Isak Røy. Og der går til Tjertin, og godt dog bag. Det er jo og så er det en min ting på sit bag i sig. Nils Patrick Jensen. Der er for sig sin jeg i bog. Malik Mikkelsen. Carl Peter Stridt til mod den nye slug. Carl Peter Stridt. Nu mod Lars-Erik Reimer. Museen et, museet i vok. Han nu i okkum over mikku. Der er mærke mik. Den der er fisset i dag i sin nærvæt. I sin midt til slappes. I den slunger min gang ned. Museen en gang ned. Vi sidder i nye sæt på dig. Ach, så tak, så tak. Jørgen Kreutzmann. Så målmanden i Barsak. Jeg går slung i på. Barsak på tak, så andre. I så til tre år sin nærvæt. Så der er fisset i sin nærvæt mikku. Mikael Thyssen. Der er kun af sit nødvendige tilslører op der på. Der er sengen over sæb. Mikael Thyssen imod. Ej, når I så tager ham op på målet, så når der er der kun nok så. Nu er nok sengen lidt død nok på. Så. Peter Leibart. Kalle med Thyssen imod. Kære de bare så. Hun er tilslutning ikke gør. Vi er til 79. Manden er god. I den mod er det til Sengård på. Her er Bidding Vars Angren. Bækker, og så vil jeg have slagt til Sælsvind i Bjerre på. Gå nu til klimaen imod. Gå nu til klimaen. Kunne du Gisse Giersen, Hans Carl Bertelsen. Der er Fleischer. Der er Fleischer. Mikael Thyssen. Og så er Fyrs ind imod City. Susa er med i 1079. Og der slår ret der på. Der må man der må putte. Hvis så, nu når der må gøre så, så er så. Med slunge på der, for så er sin næs er det, og godt nu er det så. I 1079, hvis så søs ud der med. Kan så så ting til slut. Og så er Fyrs. Sinada Abban Lutakatarlu Asasuisu Avi Sartin Yang Rasin Nasu Kisieni Tartika Karsatin Edu Ukuna Misusu Takuswa Fin Rapai René Eksin Petersen Kalle Lund Mathiusen Aksaktu Mamiuk Mika Thyssen. Han er god, der er som ikke en hjertet i år. Vi gør jo ikke, vi så det. Jeg så det, og så slår op på. Peri Fleischer. Det er imod Jan Jensen imod. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmann. Hun er tiden nok slår om i år. Der er meget dumt med slunger i dem imod. Når du tøst hænger til en rapport. Peter Madsen, Peter Leibart Timut, Carl Lewis Sandgren,
Knut Risaksen. Peter Rosbach. Idemilli Brana Rangilak. Kulukisikiesin Arpetraja Arpareja. Vessin Rassinna, Dingeslyn Nakkissaapu. Hän skäri päämme. Tek mua ruoppaa syötymään innossa. Tämä ei tosi. Tynnyysraja on missä minuutassa. Inisit luoppaa saanneu. Jan Kreutzmann, Äpilinguak sain kreinuut. Äpilinguak. Päämme isät sinne kannamme kikamme. Isät luoppaa. So, Nils Patrick Jensen. Nivet juut. Nyt kommau. Nesungu paasetti semmätä saa kunnan nämä. Mä en näkö tuslukin usliit, maksluk. Niko fakataan roppo. Sikkä me aksaan nommi, minä tinnin edesmän kasvaa töitä, että Markus Jensen. Amma, siksi mä mikä luoksen nyt on niin, kun on niiden innu, isi mä ruussuva, Markus Jensen. Hans Carl Bertelsen, mä en näkö tuoreja, missä se on tässä enää niitä, se on tuoreja missä minut. Se on tuoreja missä minut. Tuoreja, missä se on jäädässä. Nossa Reimaip, Anne Kutsi-Kirkenhavere, Carl Lewis Sandgren, Knutak Isaksen imod, Knutak Isaksen. Aksatik i slukkamik, og gå aksatik i dagomik. Aksamik, ting hos en nikkangem i livet, så aktak. Hun er misat to mindre, og jeg bare kunne da altid til. Og gå dem til nysen, og я сарлуарникку тамаккуа агунеқарсиннаасарту сунгусарлуарникку агунеқарсиннаасарту таамник иллаттарпаат канут ичини альфиарсикку тарсартуминни таарсиниалерпут курук исикиасин анисаа таавалу курук нормуилвин киатеқарпоқ норму 15 чормас кайсна исартинеқартуссангорпо туума иллунсиулиини парлатсисмаатисут исартиннеқараангами Isaksuva tahtaa pitussua. Teko saa putuani semifinaalimi, kun on minun pingautukakasumi. Pidi minun kanok, synnyttäkatsilmaan nassok. Ja jungi vissimi, kun tunnisi yliin, iri minut synnyttäkatsilmi iso tappu. Tukakkuva niits, neslungua, kaksimi kaislaat sitsisselty, niin mä en näkku piaroppu. Rini Eriksen Pidarsen. Piaroppu. Kun ud til at række tak for sig, kan vi? Så, der er meget dumt, hvor det sænger ikke er nødt. I 1979, og som ikke er slagt til 20 sænger til en rapport. Carl Peter Street. Han er godt, og som ikke er slet sjov. Mikki Brunlund, Kjermut Knutak Isaksen imod. Knutak Isaksen. Carl Lewis Sandgren imod. Carl Lewis Sandgren. Ben Eriksen Petersen, Sorsona, Enisa Rammau, der er doktor. Så. Peter Rosbach. Knutak Isaksen imod. Knutak Isaksen. Carl Lewis Sandgren imod. Kalle Mathiusen. Rydhjæksen, Petersen, Nip, Moritz, Kodachi, Dangu, Arsøt. Kalle Lund Mathiusen, Nip, Sakissaminik. Mange rydhjækker, Sikluar, Amjuk. Der gør det 1879 som mød, og så du i se i dag. Carl Peter Stritz. Nisun i Baslo. Nadam Nersula Arpok, i sandet i Niko Akar Arpok. Amma. Nisun i Mishidita Dangu, Arsø. Så det er om rane, det så. Jeg har også sin arbejdsbog. Jeg kan da du er nok en af sin Petersen, en så andre ruder jeg tog på. Så tit tre på slægge du op. Må det ikke jeg gør? Det så, en så tit en der var sagt, det så jeg sagde mig, under min omtamping af autokratiet som mig. Amma. Hvis du har tit en så minut, det kan det da ordne på. Aksak. Et tonne kaani, en ivok.
Patrick ki allamik tinguneqassa attorneqassana soralugu utaqqilaartoorami yu ammangayaavi Erik Michaelsen, og så er manden af Gud, siger mor i år. Kun nu tager Rigsaksen, der siger sig et liv år. Hun var nummer med, og unge vis som ikke. Vi er til 79, så bør jeg fisk af udsøren ikke. Jeg siger sig mod, vi er der bare til siden imod den nye rad og så. Jeg slunger op manden af Gud, og så er jeg slet til år. Vi er der også bak. Kan du mig sige imod? Men så kunne jeg slunger op, og så er jeg slet til år. Peter Peter, du er det nu er slag og så. Den er ikke sin Petersen. Peter, nej bare til mod. Kan du mærke sin? Du kan sige nej, hva'? Du er meget mulig. Thomas, nej slag. Peter Rosbach, han er god. I det mindre, du næste straks op på. René Eriksen Petersen. Og så med Jose Slet, der er noget svang op på. Den er i 1079. Jeg har også med fint svart, der er reserver. I næste rammer, der er der ondt. Og så er han besøgt til Trianen af. Minutet fem minutter ved en rak lunget, vi fisser i en rak til som klinger der gang en rak mand. Kan du mærke den? René Eriksen Petersen imod René Eriksen Petersen og så med tiden og flyver der arm i øv. Sen i næsten og gav der gerne René Eriksen Petersen. Amma kan du have passet nok mod Ima kalu mumin nong nong kaktu lak sima selu aksa tingut toyak fisak si on nong ras sesut nesingu kumin. Tama Islam tak kucak pak put nih tama kusu sungu sa suk mohon kukia tak kaktu nga nesingu sekung sinna sa tu sinani suat tuan sinani mulu tan na ini action pirak sin toyak fisak si tingu apa ketu masin pita lay pak timut. Peter Leibart, kan du mærke sin? Den nye strik. Du har tænkt, kan du have ret? Jeg slunger op til dig, så man er godt. Jeg har slet bare Peter Rosbach. Der er nogen rart sin nær år. Hvor må du med? I 1979, der er med det, der sådan der er sagt, ting op bliver sådan af. Er man nok ikke personlig, kan du have fingre i anden af. Der er med dem ikke. Hun er min nok nær jeg tog til så. Vi fisker det jo nok op, nær jeg tog til så. Kasuya susuk, pekuta kata susu yang gomnya aku nak pekuan itu nampi nampi, jadi ni fio kesumi. Kita mesti tu tengah tengok, susu saya tak senar nampi, tayar pisau nampi, pisau sepinggi senar wa itu ni ada tayar sep, tapi tu tu waktu sahaja tayar susuk, mesti nampi. Si waktu pasal nampi atau si waktu, suka jen susu saya tak tak tak. Peter Leibart. Kan løse en kræn imod. Som ikke er tydelig, sådan lige, da du beder, du har nu i 1970 minutter, siger man her, med den nærmest. Rindelig Eriksen, du tager sådan lige, tror jeg, hvis så kan man have til at sætte dig med ham. Kan jeg sænge vores i, bib, der kan lige i Barslo. Så kunne man se mig op på. Og som siger, at jeg er nogen minde, når du har akkurat til at korse med noget. De siger, at jeg har set i det minut, at jeg har aftalt at gøre mig. I det så, og så siger man, at jeg har ikke været til ham, ikke kunne gøre sig, og så siger man, at jeg har til ham. I det ikke, og så siger man, at jeg har ikke været til ham. Er det ikke, så siger man så også sørg med ham, og så har jeg så gøre ham. Har jeg så ikke regnet mig?
Jag är lugn med tjus där i sorsan med du ser att du. Jag känner att jag ser nissa. Vi ser att jag har tagit upp med slungor mot. Hans Carl Bertelsen. Det var i Fleischer. Mikael Thyssen. Carl Lewis Sandgren i du. Der gør en minut nu med put. Mikael Thyssen. Men det er sådan, at Mikael. Ach, sagen er sagt for sin gitte på dag. Så. Kunne du tage Rigsaksen. Og så Mikael Thyssen sjov. Minut til tivet. Når man sinne sig mod. Amin, at der er ingen ujok på. Nyt er mig også sådan en sag, så jeg går igen og går til den næste nu. Men min også mit så kast nu er jo også sagsigt nu. Der er meget andet nu. Sidder lejbart. Det er den minut, vi har også en sag, vi nok skal sætte på. Kan det lunde på sig nu? Og så er jeg der om der med den meget minut så på sengen, du kan ikke på det. Der er sådan ret du sagde sag. Kan du tage risaksen? Menar så kusumin ma. Menar inte mig inte kan ni se nu. Menar så lite kusin sin nåva uni. Så. Tässä. Så kortu mig det kusabet. Det menar sin nåva pok. Men også kusum mit nitavin inom tamen kiun katsin kaama tok utini alfias også mig alfias titusa Carl Peter Street siu mod Thomas Geisler mod Thomas Geisler også mig jeg ses jo så du nu bliver nu at vi nu også en gren Peter Rosbach sækker mig der er med du mig. Kun en mistamam, mikin vaksimus mikut inisimus vaktoriusu, putama tumi, manne kusuli saksi sokingin nanam tan pisuta katanga tsiak kisa doam king vaksimus kangak tsikka doaga ngata, morini tuam tamam mik inisimus vaktak. Tetu mäsen, mitä laipaat sumut, mitä laipaat, manne kutaksimikin flesio. Carl Lewis Sandgren. Peter Rosbach i mund. Men Eriksen Petersen. Kato Madsen. Carl Lewis Sandgren. Minut tit. 17. Tämä on sitä, että minä olen pyhdyssä riunnut kappit, minä olen sinissä nyt syrjissä, että sitten se rangita. Amma, olen minä, kun takattaa toisiin, niin kuin minä. Joo. Ja se on muu pasahtui, asettit kysyssä osaat sinne kappit. Sungguh, taksi cepat. Imasin nau, saya susu jatuh nerani. So, taksi juga sesok. Saya mesak cerita kapit, kui ringi tamam. Pingit zona imas susu taksi juga tu sangat mewani. Semifinal demi. Semik kau tu mesti betul mungkin si. Ini ni alfiak si asak susu asak fieta tungan. Aksam nuk insan nak tahu isu. Tama tu memang nisungup.
сассуссериатаа луни инссисимасарникуна унамминер сиуллерни такусақаттаарникусарпут аннертунорисми уани такунгилар Reaction Petersen på fysiksjærpok. Nils Patrick Jensen imod. Og så kan ingen tog. Og med kara, Mika Tjusen nip. Og nu som måske at gå ned på Sjøngvok. Men med kut, så kan du også Sjøngvok på. Og Sjøngvok mød. Der er senere, der på Danmark med de mange du. Kære Lund Mathiusen. Der er sådan ret på Sjøngvok på. Gæri, der er så slu. I så tænne kassar, Hans Peter Pars. Nummer 9 med Gia Tidik. Hans Peter, mit børn, rækker ni. Det er nok, som jeg kender, hun er en sidste mig gavet, der er der meget dumt i mig sin nær, så kan du mig sin nidt ni. Så er du en ny sit, Hans Peter. Mit børn imod. Det er nok, som jeg kender, du måtte vise ni. Man er godt med sin nange og bog. Han er også på sin ikke. Det er simpelthen, at det bliver nok for sang i dag. Når du middag får kan løn med til os, kan nok, hun er med os, hvis jeg kan takke ting, og jeg er også, hvis jeg kan takke ting, Korean ikan itu ketumasin ni, saya tuan ini sih nak aku mana ikut. Hans Peter, kita nak ketuan, asal tu mungkin. Kita lepas, Hans Peter pernah datang ke tapak nasungu pasmi kita setinggi anda. Ama ikut, ini action Peter sih nak mana ikut nun rapok. Kan op på. Ja da. Jørgen Kreutzmann nip og sagt siger mor. Ja, man er godt sige, at du viser nok på. Peter Leibart. Så uden Peter. Og sådan om, det kan da være så godt. Og så vi kan bygge det nok på, det er ikke hvad. Du er jo nemlig min om mig. Det er nyt. Lars Erik Heimer. Sukkasjon, jeg synes, at jeg måtte til 79, hvor jeg først har sørget Hans Carl Bertelsen. Den er ikke nødt til at rige sagt sinne på gennem sit bar. Sukkasjon, jeg synes, at jeg ikke der var den af generationer sinne. Jørgen Kreutzmann, siger mange af mandene godt i 79, det siger så godt af sinne. Vi kan tage sin imod. Den er jo bare. Vi kan så sådan af mig, og vi kan sige noget, så hun er min om mig. Siger sin noget så godt. Så vi kan også tage det nogle gange af mig. Hun er vildt om noget, Nico, og mamma. Minut til 13. Og vi er der på, hun er min om på fiskeriet, når du kan have med sin sæne. Der er meget så godt der, som vi. En vi går til, hvis vi er min om, vi kan. Der går til slag, der er jo søvn, Nico. Men der er simpelthen, der går søvn til særen nok bare, måske. Hans Peter Bars. Uha, der. Jørgen Kretsmann er min nok måtte minnet. Så tit de unge er slået nok i Sarpuk. Så der går en i, som han er godt. Det slunger. Og så mig. Jeg har sagt tit til Sarp. Og så det du så omrigt ham med så søvne. Det kunne tænke mig jo. Det kunne sætte den her tut. Nu er det ikke, hun er aksamme. Og så slår hun i aksamme råk. Hun er mye så damer om ikke unge, hun er mye så mod bjerg, så slår sig man ret, må du nok dog i søge. René Eriksen Petersen, du kan nå over, du må du må gå til at ikke, du ikke. Hans Peter Parsen mod Aksak og Botinger, jeg søger nok i Sarpuk, gå nu til klimaen. Aksak ikke i slags søge i Sarpuk. Men jeg slet sine andre end i du. Håb i, så kan du på slag med. Man er godt i til 79, Aksak ikke er slag til 20 sænger til en Sarpuk. Det er Leibart.
сукка катин гиккими укуа со мариаллани минут кангерсинаанатик микки пронно питарос паркимут саккортунагааллу кунуца хаммассорсуа арсарлуар пуссумиккут арсарлуарторпассууппут со имату арсарнерлуттумик уаниуна минерми такуссаасоқангила Happening work sangren man the good for your fish sharp pork. Get a mason. Singing not that in money bouting way up. Pissagan of wood. Eating the first man the good. Кингуккату таанеқарсинаас таллимат тануниитиппаат митпаанит пингасут пингасут сиуккамарлук фам 3 тумик арсарпут Фанеаксен Питерсен Насе Граймай нэриас тассингиаллуиннаққиссаарпаа Дитароспарти пеққанериак илуатсингиммо модешаннит итиния фиас минутит қулит амигатаарпут пифиссалиунеқартап нааммассинissaanut исертитисоранниппат малунниит натигигиннарпата минутсит фамтанит марлориарсуит унамминерсуитсорнеқассаа тссани налигигиннартоқассаппат страффеқаттаарнеқ таа писсаа итиниаллиарсип никатюсен мисингерерпаа маннаккут наллангуақ инисисмаффамминник парлааппут катумаасинни митпаанимут илинеқаққиппоқ таматумунаккут лаарсери краймар сааватугаани исертитсиниарсарисутут инисиннеқарлуни танна исертитсином киунеқассанерсоқ пикуссаарпут пидароспак имен пида лайбарт Jeg vil min ikke have sønner, der sagde på. Og så er Greimer. Præcis, jeg er sønner på Peter Bars. Peter Bars. Peter Leibart. Præcis, jeg er på sit. Præcis, jeg har på sit. Peter Leibart. Amma, i 1979, var sagt, du er sæt. Og nu mener jeg sagt til mig, så som er nævigt. Ашшит сумитпаани митпаани арсартуусут соор перифлаасиариккут кассангуаккут инссисималлуарториуссуусарпут иммакай миннит арпатсериуннавеерсаарлутик арсери гайма реакшн питерсиннимут принип арсак кааниппаллаалаарсуу тас мисилиттаақассусеқ илаанник тас тассани такутиннеқарсинаасарпоқ Katjusen, vi så går jeg nu. Det smider dig også så uden mig, så skal jeg nu og gå til sin nabo. Periflasi er ikke godt, gæsning er godt. Man ikke godt lige meget, og kan jeg også tage til sin nabo. Når du ikke er, uden min om min mag, når du ikke fyser mig, når man så går jeg nu, så der er det ikke så meget sagt. Også godt. Маннаккут итиниаффиарсми Марко Лайбарт исертиннеқассаллуни пиаарсарпоқ Тусиараамиуна климан кунуут имассинаа климан парсера Вида Вида инисиссуран Инисиссуран Тумамут париарфисса таккутерианнааоқ Туман ангилаарторсуугами писсиккуни маа 3 метериангуллуу портусигилерианнаангам таарсиинеқ мааннаккут писиннаангорпоқ итиниаффиарсимит апилингуарсаангрин аллартеққартуунани исертиннеқарникууси маассиннаароқ иппигисақалерсимасоқ таамааттумик Марко Лайбарт аама қасугаллартуссаангитсуилаа мааннаккут исерпоқ нуумми арпаттартоқатигиинни wonderful нуумми пеқатаасарами Uha, panomi.
Sinua sartu artiunga mi kasinga saayunalu maaku laipats puraarpissarsiga yaavitto naallarnu qammat una unga sissuseq isertitisinnaanissamut puraarpissaavan nertoriussua Lori Flasiausen og Abmajani i sin mix til Lakrisovus og Jan Jensen. Ham takker. Hans Gerdi, ham så Hans Carl Bertelsen. Ham Jørgen Kreutzmann. Makhlo Lutik takker. Bjerg og smakker til i put. Sammen et lunger med mig, som du sagde, siden er put. Endnu er der så en nagt til lunger. Ja. Ham er lige med ham, der er meget i op put. Takker. Niels Patrick Jensen inden Arborg. Det sagde, at han ikke var, at han kunne slukke og sløge dig så. Det er der, som er du op, at jeg siger nye til det, der er dumme Arborg. Jørgen Kreutzmann. Og der ser du med, så tilbage. Ind i sidste år, Rettungo. Jørgen Kreutzmann. Minut tid, der skal man nogen lige på. Så det så. Hun er jo nemlig om i. I så tid, at du er så sådan er så. I så tid, når man også nu. Minut tid. Sidste mat. Sekund tid, du. Fem den et. Vi fisker jo nok til mig, at min gata er på. Jeg bliver godt af en nok på. Dommer kan nok se, at vi sidder med sådan en sok. Og så svar i sin midtsvar på Jørgen Kreutzmann Nip. Jeg synger op, præsringer til at række svar. Minut tit. Så, det er så. Jeg synger op, at dem der er fissar op. Minut tit. Binger sødt sin i dag inden og sødt, at min er der om noget andet. Det kunne svare på dommeret, der kunne tilsøge nogle ene gange, og det er som at tit til søvn, der sidder på kan nok. Så vi tog i suge til en sørg, som er sådan og sørg. Mikke Brønlund. Katte Madsen Nimmut, Katte Madsen Peter Rosbach. René Eriksen Petersen. I så tit så er Borg, Marik Mikkelsen, Nipper, Sørsvart, der er jo Hans Peter Pausa, efter jeg fik så ser du er Borg. Målmanden er Sørsvart. Det går til Tilsvart på Sømmet Gødt. Marik Mikkelsen, bringer af til Røde Sømmet. Jeg siger svart, at der er Borg. Sukkasuumik. Tsikatsipassan nallunguup atortaiarpa pingittungiillun. Ariagernia. Oi, stafartussaasappu. Nallunguamut. Kina straffissava akisussaafteruyoruyussuaq. Kunamminorup tamaa killinnaani kia taava. Lassøj, Kramarius i Nabo, og Nertsmopalli, Amma Kunotak i Saksen, Dagger Bjerreriak, Dobbuk. Kunotak i Saksen, Ejne, Lassøj, Kramarik. I så tit til Sjøsjø mit, Jørgen Kreutzmann i mit, Nasserne Ramre. Der var det så, Kunotak i Saksen. Jeg kan synes, at jeg får så mye, den inden Rappuk. Hurra! Marik Mikkelsen, hun er mindre af slags til Messi. Af slags til Messi. Af slags til Messi. Af slags til Messi. Han må kunne udtage rak. Han må slags til Messi. Hun er ikke af slags til at tage godt, og nok nu kan du tænge nok. Hun er mindre om damping af til rigtig, som jeg har fået dig af en af. Minut til at tage. Kjent dommer fra nok sit tur til Isman i Sabe. Kunne du tage Isaksen? Ja! Kunne du tage Isaksen? Isak tit tur.
Am na kado ka? Ab asa, Merik Michelson. Madisyo ay mirak. So, asut. Amirisa, kimasa sungo, Merik Michelson, o karupat. Asut, asok swak. Merik Michelson, pagkita aswaro, pagkaya na, aksas yung tsasam na. Kuno tsak isak sinip. Atok swak sungo, isak sipa. Tawad asya, atok kutayin na, rapok, tomo, kanomita, siwit-siwit-siwit si masyawa. Minut sinik si samanik, unang minak si wicom na kapok, tas sa angin ng wak. Minut sit half am sit, ingat sa kakas marap pata. Minut sit si samat, suri unang minak ingat sa kakas sa saak. Mika tuyusin man na kut, pakiak fisa si apok, hans kari mo tak sa kapuji ngay apok. Tama to si man na kut, na sungwak mo tak sa tingok kipat. Tas sungwak si, pita ko spak kimik. Man na kut, hanyam na kapok. Katsik Peter Lapart. Dat is Peter Lapart. Ja. Ik zoem ik weer maar, ik zoem ik het doen nog bij of zo niet. Zo. En mijn mika chosen time met de nissing weer daar door. Mika jenny. Hun ik als time is het door de pok. Daar we. Hun een minuut ze weet zo nog als zo nog zo niet. Ze weet chot. Hij slaat je pok. Minuut is je man nog put. Ze is je man nog put. Und ein Minute und noch schön nach vorne. Hans-Karl Bertelsen. Und noch 40.000 Jahre. Wieder, so. Akutsung, Achsak. Als Hautsitter, Adoara. Tomo ist es nach vorne. Damals ist es so, dass es so, dass es so ist. Und es ist so, dass es so ist. Brauch ist es kaputt. So, das ist die Idee, als wir sie an der Ginne, brauch ist es. Und doch, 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 ist so. Und ein Minute, man ist so. Nisungwak, ini ni alfiaksip, esok susah peni ni ku. Ayo nak, pergi alfiaksip sila pokian Jensen. Karena di kalu sangkri ini, katanya nak cik kesak pahen sekali pun mesti ni sok cik sila pok. Mesti dia saya kami mi. So, mana minat si bicom neng, ayo ngah susah si sok cepat. Alpita, umur, umur. Ketumasan. Ketumasan. Jumut, Peter Rosbach. Kaseng Waksip. Rosbach kisah kisah. Peter Rosbach kemit. Mami enak sokoh semenit, tapi ini terkisah. Desa, una siya kusung pisak tut, hame tomoy kamen yak takpa, tama tumik, tama tut, aksasariya sang nun ni. Tama tut, ito yung taks mo nun. Ito yung tama, okay marit ta, katasak po. Tama tut, niya nasok ko sumik na. Ayaw na, pakiakfis sa akin mga iti niya, alfiyas mo, tag ko sinasok. Naripin yung mats, pita, batul sinip, man na kut. Kalu isang kain mo, tunyo pa, kalu isang kain, soklo na pata siniak to. Kaniyak sin, pita sin, tokaswa ka doon, tuniwa, miki ponlon. Pita Rosbach kemud, kisya sakara saput, desa tomboy, siwitsu tanit. Minut si Papa, fuck, tama sa taming atangin na rupok. Hans Carl Bertelsen. Katumasen. Pita Rosbach kemud. Van Eriksen Petersen. Peter Rosbach kip ke kanoe kini itu cingik ka. Disa minut dia tasok mana kut mana mengat ni, saya mengat tahu tomno ibsiwicu tani. Carl Peter Street. Mana kut siumau ni se minut dia apok asak siumau pat. Juli tembak kertu sungguh sasok. Kau ya saknya kami. Ida. Rosbach. Nu nog zo'n kusset. Obstructie niet. En nu nog zo'n kusset en je obstructie nu daar aan. Ja.
sekund sekiulnya tak lumit izin ni alat yang semua risan apa, mana minat lu? Cuma sekali ni aku mesti sih nafsin lau, hands carry kekano suai sepo. Kesungguh mut biar semak kesal nisak, biar kesal. Cuma sekali mam ni aku mesti pas, dah mesti mori dengan orang lau, kesungguh sih. Itu dah fakta. Pidah. Makanya sih. Uha. Ada. Tersier tomlai si kapok. Minut cut faham teknik maksudnya sih. Tuna minat sih cun rakyat Singapok. Mungkin nampi dari desi paput. Tuna temak kasu sungguh sasok mautan road care. Tuna minat. Minut cut faham fokus sih. Di sini nalar sih. Am dari ini fikir sih. Di Korea. Tuna minat. Sih cun kasu. Ayo ngah susah sih suka ketaksin nasok amtam sih suka rupok. So, dah. Kasak suan nisak mana mingan ni tampi saya kerupuk taksi ni semai dah akan orang unem minum sih bicara nak mana atau semua aksi tu kan dia atau dah macam ni tak usah put taksi ni cuma sih nasut aksi film ini sih mesti tamam pingat tu sih put sih kena ngitu dah aku asal susu ni tu isat cuci fit cina dasar nisak kasar cina tu tak kuat. Pengau cerita orang suam begini sih membetah, takut sahput. Bukua mana mesti saksi masyarakat, saksi nombi. Jadi, kata ingin naksir naiman nasib. Samu ku mari ni timik karau sih nak tahu siapa tahu yang fisik. Takut tokarang. Aku susah film nak tahu something itu jam isak jenis sahaja. Anak cipit dok tak pat ingat misak amat tangan nak staff dok kuno cak isak sini Malik Miguel sini. Atau waktu waktu isak tu am anak kalau apa aksak tu anak lain nak pat. Malun tamang mik, malam nak kau kita nak payu tamang mik aksak tu akat am tisu pisu tawak tamu nering cingin akat. Tomai si kapok, dalam mengikuti sokak kasak, unam minap sih bicarakan lagi, suatu dengan kasu ni. Unam minap sih bicarakan lagi, suatu dengan asal sekau sunnah kami mengikuti suci nukatu samet, tak usah put mana, mungkin nukat apa. Unam minap imikor tu ispingai wen ni, kanok asal citu kau mang nasok. Nunuk nun ni besok unam minuk. Ayo kuah nak kicin kau putar. Ayo kuah kasengok si pikut lasai kau mai tu, imindo tak tahu suci. Nak kicak cingel put. Tässä myöminen niin on sosiaalimuslunnit, niin sikkeruaa, niin kukunen misuusta mammi. Akaan unä semifinaari, timikut, meruusi mängissä unikku, tupinnessa. Tämä viakaa, tämä mammi kisat sitten ja saiput, isoksi misuusut. Tämä viakaa taaput. Kiusi rakpaa muslimikkuun, niin akaan unä misessä, pisivät sikkut. Isimu itu sah tu cik pasal yang ni ku putar macam ni, kerana mama kasih apa sih tahu isu put guna mesti tamam. Terseru, guna minap, sebutkan nama, asal cepok, nasungwa, guna minap sebutkan nama ani, minat cip fam minat maksoa, sebut susu katu mi, terse, ukumok suni, merun esok suni, anoi. Sekok tunggu keruak esok tu, asal cipta sedikit mana kut, asal ciput, pira ospak, kini action pira sinimut, kini action pira sin,
Carl Peter Stritz med det som jeg har sådan rykker noget også rejme om jeg rummer lidt så med det ikke med kalt sin idé hun er mindre ret sagt til med sig bjerder som er slurk og så med det som er bjerder som er kasi jeg synes at hun er det en gang i så kattet slurk sin navn og hun er mindre hun er med sin sæn der må mig så synes jeg så godt тоях фиссамик аторлуаллаккиннерит илуатситсингитториасаассаппата амунаггатаани страффертариасаассангуник эққарсартаатиккуну киттуссусеқ аму тассами атоққутаақатаариааннангуссоо шаачайнақ страффертоқаммат моринитусо малик микэлсен аама кунутаақисаарсин эққарсартаатикку аннерторуссоор пиумасақатамармик тамармик нам исарфитсу фитиккалуарпаллуунниит малик микэлсен уани периатаарсуарнера унамминор муани кикку таюнгаасуимаарнссаан аадаангингааллуиннаққиссаарпоқ суу илаан микэтюсен маннаккут аффиссарсиорпоқ хупи хэс питер пасс Imod Peter Rosbach imod Peter Rosbach René Eriksen Petersen imod René Eriksen Petersen Hans Peter Pars i det mindste kunne så ringe der. Ungataan yamma parlatsissimaatit nalaanniit ilungersuqataarrapput ammam taamaannassaaq parlatsissimaatit aammalu aqutsisut tamavayaqataasoruussuupput Jan Jensen Jørgen Krotsmann imut Jørgen Krotsmann siumut Makulai Parts mod Makulai Parts Breer Fischer på det sengen ned til Tram Nissan Breer Fischer singe sluen nok så på Mickey Brunlund Peter Rosbach imod Peter Rosbach Sjov mod Og så grej meget mod den nye træk igen Du har ting ikke gør I 1079 mand er kun Breer Fischer ser på Det er Inuit Timorsuk og ting i fjert 1979 med København med Alexander Rattor i 1979. 2000 til mig. Nu med ham Alexander Rattor. Den er derude, da du vinder så. Peter Rosberg, Peter Leibart, Niels Patrick Jensen imod. Gato Madsen. Carl Lewis Sandgren. Gunnar Isaksen imod. Peter Rosbach, Kanonia, Sessuni, Pereira, Fischer, Sjørpok, Lars og Reimer. Carl Louis Sandgren, Kato Madsen, Nimut. Nils Patrick Jensen. I 1979, Sukka Zomik, Sassu Sinisse, Menu, Pereira, Fischer, Sjørpok, Sjørpok, Nutjør, Isak, Sinibu, Nivna, Minum, Mam, Marsak, Sjørpok, Sjørpok, Og Kim Mischipak, Lars-Erik Reimer, Peter Leibartsmut, Niels Patrick Jensen mod den nye slå. Det er så. Hun er min opse, vi tager med andre andre. Minutit. Det er så mange af jer, der er slaget på. Minutit 15, Mark Lohjær, slået. Hun er min opse, vi tager med rapport. Nu tager Isaksen. Marcel Greimer imod. Kato Madsen. René Eriksen Petersen imod. Der er Sarah Botinga et dog med Erik Mikkelsen. Bjerre som er slået på.
minut sit af finalis sat man nak kut ingat sok. Mori sabeninga net ichi ni alfias man nak kut asmi kasak cici sok. Unaminak nama unaminam pifisiri unakatok nama siak tok. Wenu unaminam mana mutu sertitet maksudin naga sertit sertin rapot. Hans Peter Bas. Peter Rosbach imod Peter Rosbach. René Eriksen Petersen imod René Eriksen Petersen. Der Fischer ser på. Hans Peter Bas imod. Aksemik til umminget, at næslunge og baksagt uden ham sårsugne. Hun ikke er slaget med kasset. Der er meget sønne aksemik til ummisuset. Du er næsten sagt sin hjerne ret. Jeg har nok sjovt og hjertet sønne hjemme. Og når min op, der må vi have fyrt op, der må han kæft sin dag til Mikko. Og du hjertet det sænger Mikko. Der må mig i 1979 som mød, ham næslunge og mød. Carl Lewis Sandgren. Amma qarsaqta tikkut nukittusaiqarpu taamatut unamminerup haran timmik sibisussusillip ingerlanerani assersuuniarsariinnarluni arsarneq itiniialfiarsip woni unamminerup atungaatsiaramiyuk taamutu arsassangaani amma utaqqisinnaassusaqarluarnissaq Jeg har også haft det. Nu til klimaen. Peri Fleischer imod. Peri Fleischer. Nu kan nok. Mika Thyssen. Carl Peter Stridt imod. Mika Thyssen. I Dagsbak. Du bliver længe ikke dem, ikke? Kine mig godt. Qarsaat erparu yoruissarni unammis peqqasippu so qarsarluaqqissartaiqarpummi amma so isertitsitsinaversaarne annertuummik atertaiqarpaat soorluunaam tunniussinerliernerit atku akulikilliaa so taaqqasut asuner sudilu maannamingaanniit minutsit arfinillitsinnilaarluit mumikkallarnissamut Pifisa, pukisien sivikit, parsatiin nevittusin, asatokkittusin. Knutia Risaksen. Peter Rosbach. Kato Mäsen. Carl Peter Stritsimit, akin misit luonne rapport. Thomas Kreisler, hiti minitsi, tunnisakaani. Mikki Brønlund. Og der er nyt Peter Rosbach. Giv mig den nye slå. Peter Rosbach. Sikkerinik! Knudtøderok Isaksen. Hans Peter Bars. Kan du? Knudtøderok Isaksen. Mikki Brønlund. Siger mod Lasse Reimer, på der sin rapport Lasse Reimer, der kan nå over, der er nede i Jan Jensen i bjerget, som er fint, hva? Hans Carl Bertelsen. Slår det noget andet nu, slår der efter os, så slår. Mika Thyssen imod. Mika Thyssen, så det går jeg, hvis jeg ser på. Det er sæt. Minutit. Tässä mä ajun naput.
pamal pshutu tata shiulliup namma sinissaanut taakkuri minutti pampin shiulli tingerlaarpata ini sisima fimminnik paarlaateerpata tassa pamal tirisima titteqqammerput minutti tallimat amingaataalersut paarlatissamaati tungaannut ussersorluni irisima titsuo ampikani unami fimmi minutti lersuut ассартингитсоорнарамик со маппсяагатаасмут фенекшн питерсон катумаасин нимут катумаасин кэкканоо наасеэкаамаат миақарниппаа медик орлуар паллаарнагули медик микаалсин уллуми такутситэни унаммине канарлуунниит нааммассигалуарпат наамаасимаарсиннаава Hans Carl Bertelsen på Rærfisarsjørborg. Ham er kokkerne og ærmene sannet på Rærfisarsjørborg og Carl Løs Sandgrene. Han kan miste slår på. Carl Løs. Du kan gøre det mod gang i på et kistlig fisar. Pisar er nok der også så er så så. Og kan jo ikke gøre det. Og så er det dagt ud. Men er ikke hjertet ordentligt god. Ydy mi'n y byng awd i ddod o'r swam i'n sillw ni. Gwyd gan o'n gadog i eisiau lliw ffis efa. Carl Lewis sain gain. Dwi'n fi o'r ni, ychysi i fillw ni, swgas yw a dollw asar i as y gachbog. Minwt tyd mallwg. Sigwn tyllw trai yw a dam allai, dam inga, dabwt. Tomo switchu tara siulliup namma sinissaanut qeqqanorni qartoq. Kunuchaq Isaac sinni persuannerpa Henriksen Petersen. Sinni kallaw sinni ersoq Roy Fasiamit. Sa. Qasi juq qappus. Ersoq suaq. Aqsani uwallakkaangit arsartamerlinerpa taarni arsat. Nuufiyata tumaanu nuupallattarput. Tavamma mannakkut unam minu tamaa killinnaan tunniussinarsliukkat tunniunnarsliukkat angumarriarnuri nukinnik atuifiunoruriartuinnariaappu taakkua meanarsuuteqqissaangikkaanni tassa minuutsiataaseq sikuuntillu fammiktraiva tamingaataappu tornori suitsuutaata siulliup naamma sinissaanut Marco Leipart. Kunuti Kliman nimut. Jørgen Krotsman, Merit Mikkelsen. Jørgen Krotsman. Minut til dig sin. Dessen. Men Eriksen Petersen. I så til tager op på. Rådigt og op på. Merit Mikkelsen, der er en bjerg også i mål. Tak. Vi tjener 70. Vi har en krotsmål nok der, så skridt og sort. Du binder ingen i dag. Jeg står søen om mig, da vi har hatt og ringer mig. Hans Carl Bertelsen. Marco Leibart til mod. Gå nu til klimaen. Noget i flasjer imod. Sekundtid for mit syvet. Der er meget slet, at man har taget ind, når der putter mod 27, som man er ved ingen. Der kunne 27 nok. Minutid 15, 7 slidt. Aksang nok. Hvis jeg har ringet til mig, når der er nogen i dag. Så, om aksang nok bjerg nogen i dag. Så. Og ingen gang, så aksang i dag, i aksang er ikke nogen nok der. Det ser du, der er på 27, der er 7 slidt. Nærmest så. Hvis ingen slet ind, er vi ikke. I næste sige med fem mænd, bare slet og jeg slet ikke. Det er nok til bare slet og jeg slet ikke. Straffet dig så nok bedt. Bissinger nok. Det er bissinger nok, du er.
сүлгиттуи нэрмик имерсутиллу оқалоқатингиссиннааппут неқамаққиссаангиккигаан наллунгуақ итиниалфиарсилу қиссериарлутик мааннамут таарсеэрнэрсут маа тормоат ақуттисуат апераарсиннаамаарпарпут аама икутигиссаалеқингеқигами ила тормоат итиниалфиарсими пингасунник парлааникуусораакка марлунниунгиккуни аама наллунгуакку таамаақку питаос паркисэрникууго I'm Hopi. Hopi. I'm Mason Niku. Katuru. Manak could eat in the air, yes. The set, Tomata, Tishuan Ningani, it is much in Rapo. So did a man make Masoya, so take our season, put. Kisieni strafratta tukar nissa strafratta tukasepet tänne pitinne ku tän kuota siinä kisussa strafratta tomma pysyvitsiuta nämme sorso strafratta on nommi taas siis kaksin näin ja tämä tumi en auta sumi tomma sihkatsin ne ku taas siinä tän ku mahtuu pysinne kasatin suoressa put tän kuota siinä mahtuu Knutjar Isaksen, Carl Lewis Ankrenemut, Peter Leibart, Hans-Peter Pass, Peter Petermann und Peter Ausback, Ketu Meissen, Lars-Erik Reimer, der Fischer-Scherbock, Attack аммуква парлаттаасуссат исериасаассагуни оққарсартаатсикку амма нукиттусариақарпу унамминерм таапингааватеқартигисми таавалу амма унамминер тамаа киллиттоқ минути фамми форт марсориарлуга сартоқаарп минути фамплани амма суитсуутаасиуллиит нааммассеэрпу тунамминер тамаа киллиннера таами сиуссигисми исерсиманани инассисиманикууллуни амма пиумасақаатаннэрторуссуу Марко Лайбарт арсарнэрмут исэрниарниссамут периарфиссарфиартуссаангиллат пули ингерлаанаа пулисариақарпу иссагуни макулайбат апутассиниарнеқартоқ қааллуус санкренимит юллиуффиинеқарпоқ микки поннун сиумут тунниуссиниарнэрмини хилуатситсингитсоқ итиниалфиас маннаккут микка чюсен Thomas Kassler. Lars-Erik Reimer, manden af Kutters, som ikke er fast sjov. René Eriksen Petersen, en rapport. René Eriksen Petersen, I så titter jeg på. Rådigt. Den er jo der, der er sødt. Ham, Niels Patrick Jensen, Nick, der har sagt, at han er mange af sødt, når jeg så på. Pelle Eriksen Petersen, I så titter jeg på, når jeg bliver op på sit bog. Kina taas on jännäpä. Se on fiokka kanimaisin naok taas siis. Pelu. Se on fiokka kan. Tämmöisen saksi johtan nommi. Missä nyt tämä kaksi vahtuu. Mistä tämä mättömi. Kukua saavutun ääni. Sä oot sitten rajattattu. Asla tyyt vielä. Asla sun nisää. Dokka saa tiedu. Tämä on pysy kannia on. Apoksi ohtuun. Mikki pannuun taas on jännä. Mikki. Kasuaria tämä, eli sen hän syliseksi mahdollisuuspäsit kaduaami. Knutjar Isaksen. Kanoksin näin. Mennäkut. Kanoivok. Maksak. Tessimi kattoon nukatto. Inuit. Mistak tässä mun arvoa put. Kysi ennidi. Sinnak tohsak etäput. So, assut. Hans Carl Bertelsen. Thomas Geislaimut. Thomas Kaslap, nang innak sinnawa, ammurum nang innak su. Isin minnak hirakpa. So. Tässä nesungu paksainissani, Mikki Pollun, paksun nukassaak, rini liasi, Peru Eriksen Pilasen, isat sinnakasluni.
Han er jo nisse ranget mor og tante kan så. I dag. Men siden da, han var det så mange. Nej, jo, han skal have Bertelsen, så til træderne selv, på jeg får sat sig af på. Mago Leibart. Godt kan over jo. Hvad du, jeg kan så for at svare til mig, så, Mikki, der kan I. Jeg kan se, som jeg slagte det, og jeg kan se, i det minut, når jeg tog til en rassin, når jeg var nærmest ind, der sendte jeg sammen med gode mig, men så det er jo svært, når jeg sidder så, og jeg er der på. Så jeg sammen op, nu er nok ud af, der kunne se mig for, i det måske se mig nok, hvis jeg er nok. En die dingen nog te graag zien naast. Zo. Met een kansen. En speelt de pas. Kunnen we zaken in zaken niet moeten. Peter Rosbach, René Eriksen, Peter Sinemut, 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 René Eriksen, Peter Hij wil eens dat ze aan de kapot. Maar ik me kan zien met kapot. René ook zien, Peter, zien die zat ze daar waar. Hij wil. Zo. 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 Niet Patrick Jensen nip. Hij wil niet zo. Zijn naam om man, maar niet maar ziet. Ik zou nog toch wel eens zo met mijn kerwaka. Hop. Så sagt som noget så jeg rigtig ser på det i tiden jeg også var nok godt under min omgang med min næste gang nu. Det synes jeg mødt og sagt dem ikke, der er så rigtig du sænger på det. Jakob Weber, is er tien rasar, Peter Rosbach, en hier topper. Moet er nog mee zijn, ik hoor hem net hoor. Als dat je het bezig gaat, als je met zijn zorg. Als je nog op. Minuut zit. Ach ja, ik ga zoet. In de laatste minuut, en ik ga dat. Lasse Reimer. Uha. Ich sag, ich hab's schön nach geschappt. Ich bin ja der erste, der sie war zum Nose ja. Doch so dann der ist auch von ein Messen nein ist Semine. Und eine Minute mal bei Achsuet ging war zu viel Achsam mit. Besingen nicht hoffe ich sagt sie zu Achsen auch in der schon wieder schon. Og hvis der ser været på, er en af tørslyndene, der sætter sin rettok, Jakob Weber. Kan du mærke sin, hvor kan årene jeg er oppe på, i det minut, så du næser kan af ni. Der er måske ikke ting, jeg har med mig, der er måske også sammen. Et sikkert presserie lagt der kan lige så på kisen der med sig surt du sagde at presserie var lagt på sig med lunge og så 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 jeg sammen så kan du mærke så til tager med sig på at fiske sig med en lidt en så sig sig op og Jakob Weber ja en kortsmand i psykisk seminik med ikke Mikkelsen imod den nye bar minuttid.
арфиниллит синнилаарлуи тамигаатааппут торморпсивитсуутаата наммасинissaanut фейсбук уккарсарлуартаиақаркуитиккут пуланиассагуник амналлунгаккут қасиуассутсиккут пиаарсарлуарпаситориуссуунгамик ималиаллаанна аангерианнаарфасиннатик тааматтуми итик сиуартилаарлутик иммака иинтооқаттаарлутик сиуариарториоо таяқассаппут агуманниассагуни наасай гайма Мэрик Микаэльсон таака нарингааси сиссарлуарпоқ имминнунука портоорунарт Мэрик Микаэльсон сиорнатиу таллимини иппигисеқартарнику лаарсеэ қаамаа таканна аангалерпасикками айна апимминну апоам мариу тария апорлу лаарсеэ қаамаа тассам таанна латсорниккут пивоқ со тамаами сукутаақингамик со тамаадингуник тупиннангилак арлааннааллуунни пиарингилак униу намминорна арсарлуарнерпаами тоққаанисса қаернаку соорунақ ила ассориуссуа оққарсаққиссаарлутик куккуаллаартоқарами кикку тамармик молманник фосфаарит митпаами сиуккат арсарнику сунарлуиннартумик ингерлаппаат мерик микаэльсинниусиннааллуарпу илаана со Pyrrhi Flaisia, mae'n negwyd ars yn y gyr llysio. Gwnnw ti glimen, Pyrrhi Flaisia, yn dwi'n mynd i'r gysw. Pyrrhi, mae'n negwyd. Pyrrhi Afus ar si opo, mae gwlau bar ti mwyd. Carl Lewis, am ysgol isio, tipyn i dillad o'r angen mi, Carl Lewis, ag isw seth o'r isio am ti'n wisi sapo. Nid o'r awen, gillom мут вот такунгалуаракку ат ичиниа фиаш манна куттаарсиниалерпор кунуути климаан таарсеэрпор ап таарсеэрпаа таавлу лайф мак искилсин исартиннеқарлуни лайф фи шаатунгаани ниақуммииниартану тилаасиннааллуарпор сули ичиниа фиаш пориарфисарпор томас гаслари тунинеқарлуарони аамма такуси таку такусиннаасатсинни портунерпаану илаава Пёрри Флайсия тассангаанни тарситтаарсинаанерлуни аауна Марко Лайбарт Марко Лайбарт сили периарфиссарсиарпо аауна периарфиссиисутаакия агуссава Рене Эксен Питерсон Мика Чусиннилу Минутти пингасуиннаарпу Carl Peter Street. Ussa kunutsa katappo. So. Ona minä kapput suka tahapput. Reni Eksen Petersen. Kanoivo. Kato maisin jumnoja on missään. Missä on jarofa? Jarofa on suin nakkisapa. Tommo on psyvitsuuteen, psyvitsuuteen. Minut sit maksuk. Minut sit asuk, sekuntillu. Forward. So, it's in the Alpiers Pereira Fissarai. I'm going to make sure I'm going to make a kawo na minat maksusut tussami tamamik sisamit
we min den new not so function den new not united singer sin na swaput mika tusen fisar sirpo Jakob Vera mika sarakluarami minute ta sin nang orpo na mino switchu ta ta kingullu paallartinnerani unammino qimatut unneqattarnikuunngimmat taakku minutsi tingerlarappata taanna minutsi ingerlarappat aani sertseriallerpa halluusaankrin angariuq yomni treqquaninngaanniit suli sikuunchi kingullerpaa tatorsuut angumaaneqarsinnaao Sikun cuciut, si mesin ada asok, ni aku mesin asam. Nama pun. Sikun cokudit. Kanon kapok. Ada. Ada. Ini wajinnya tu nak kesabat, Peter Patterson. Kamu si keripok. Si kaktaya. Wani matter tayqin ikkaluar paila arlaatimut sa sussereetarnissum por yorfissar supallu simasinnaangaluarpo yitita kutittilluarsuarpo aas unamminiinam naqalerpasippo millunguup finaalimuan ngunneqanit Tomba yang itu switchu si manusia di mana ingin nam tesa si keripok. Mau nasi susu ni kini satu nari dok. Tanya kasua. Masalu, nasungwa kudu seningan nasok. Pior tujuan tujuan, langut itu nak semasuk, bisa tengok ni orang ni, finari mut, langut pok, akangu, neruna aku tak aku nak maksudnya, guna minum masak cipta mi, bisu terus nombingan dosok, guna misal tu, pekat cina itu ni afiak sih, kena ni, asyik Pasinaqtorussuuq takutitsillorius kisianniamma nallunguarmiut eqqisiallappasiqaat pissartanngorniunnerit tullerit marluk nallunguaq finaalimu tanngupoq pissartanngorniunner kingulleq unasioqqullugu kingulliungallartuq ukiq 2019 sisimiut arsaaffiannipiuq Kifia forward taman ikut mesungwa finali mi unam ikut taman tersa ukiran mana aku cuci nak semasa itu pisah tanggung ni unam ni mesungwa ama pisau terus akangu finali mi unam mesus sengwa put pangsin ni unam ni unam mesa put ini ni alfia sama kifia forward Wanneer ik Eriksen Petersen, wanneer een min of meer, als dat wel nog buiten, nu het maar kerst doet, zo nu is hij ook, Morten Roekkeert, de kappa, Amma. En nu had je het zo daar zo mee, met de moeder, is dat ze daar ging ontslag, wanneer Eriksen Petersen, nu is dat zit bij. We gaan nu, nog misschien wel nog niet, nog meer. K33 har Martina Forge, hun er misset put. Der er nummer 5 minger om nævnen om med, hun er misset put. SRK, Sisse Mjøningeren og Sok, har UB83, Super Mjøningeren og Sok. Punktionen er nævnen om med. G4 Forge, Dagsvok. Har
I til 79, når min land var så, der var det finale med, når du nok der kan få nok vaccinet, og der tit du simpelthen er mye put, med slunger, i du sådan en gang var så, og med B67, når min land var så, der var sidst, du så mig godt, i du så der sagde fjeningen, nej, du kan nok dem ikke med din land og put, når man så var put, og kan jo, for sin den nye, du er slet til dig på dig, du kan nok dem ikke, altså gør til nok put. Men jeg kigger meget på put, og så mig kunne køre nok, når det nærker til et tid. Angotit i norsk imagen, hvis ikke nægge også, at du ikke nødt til at besætte den gode nødende ret, så vil jeg føre fedt uko. Men jeg har set i svar løbet, at det gør sin rapport. Arsalsen ikke i emmerten ud, du løs i marsen i Grønlandsbanken i, bing andret ud, at jeg har set i sover. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Det er sikringen, siger man siger sagfed. Privat til nok sådan for at finde nok, kan lade sig på sådan et nok og ret til at nok siger nok så i sagbord. Når nok med det internet til en ikke er meget, kommer til nok masluk at gerne til mig bedre sluget, i som en næste sanger i lageret bog. At der ved til ud, når nok med det er nækket gæld. Sidak suak kanin nawadak sipak put imit chin nutlu kanin nawadak siltu da. Dusas.